August. Ja. Du kan lige gå og vise fra det. Og det er jo bare slet ikke fordi selskaber. Og kender måske hinanden. Nogle af jer gør ikke. Så har jeg ikke haft den matematikangst, jeg har i dag. Jeg skal lige jeg skal lige have det sidste stykke her. Inge. Der var ikke tid på. Nej, det er godt, I synes det. Ja, det synes vi. Det kan man jo alle slot, det der pres her, ikke? Men altså, så er det lagt rigtig svært. Og vi har også så er der det sidste halvår, vi havde Det kommer gennem alle sprækker, lysene, der er tilbage. Du er tilbage, du er hos mig. Jeg har bare konstateret, at det er jo så godt at blive ud i bil en gang imellem. Jeg er ikke sikker på, at jeg havde overlevet det. Jeg følte jo, at jeg var en af dem, der har kendt Alex, men det kan jeg konstatere. Jeg står nærmest midt i feltet. Så virker. er der nogen af jer, der har set en sur egentlig? Nej. Altså, idealistiske studerende har jeg lyst til at sige. Lettere naiv, men smads vanskeligt. Og det har lydet sådan ligesom en dårlig reklame, når jeg snakker om det, men det kan bare være noget at være på eventyr sammen. Og altså, jeg kunne ikke ønske mig en bedre rejsemarked. Og så er det lange. Hurra! Skål! Så mærker man det måske lige, når det er det her, der skal spille. Og så I har jo også. Nå. Hvordan fanden gemmer man alt det her? Det vil vi sige til dig, Tina, det er, at du er... Jeg har også omsorgsfuld. Skønt. Ja. Jeg synes, du er meget grundig. Jeg beholder lige tre her. Ja, jeg tror ikke, jeg kan det, fordi jeg skal bare have syg og ja, vi kan gå sådan lidt. Men jeg ved ikke rigtig, jeg skal gå nu. Vi starter lige, så tager vi lige først rytmen her, så. Godt. 1, 2, 1, 2. Der er sket noget meget vigtigt, og forstår det uden sprog. For du er skabt med blikket klart, og så er du menneskeklog. Kom til Tinas fødselsdag, væfte jeres lille flag. Hun skal fejres nu af alle os på denne smukke dag. Hun er rolig, hun er sjov. Hun går tur i livets skov. Tina lytter, og hun hjælper ved behov. Tak for hjælpen! Yes! Skal vi alle have nogle rødvin? Så vi siger med rum! Tillykke og tak, fordi vi måtte komme og fejre dig, Tina. Det er vi rigtig glade for. Selvfølgelig, jeg er mega glad for, at I kom. Skål! Skål! Kære søde Katrin, som du hedder for mig. For vi virkede jo hinanden for, at jeg faktisk bildte dig ind. Det var 30 år siden. Det er en masse vulkaner. Og det skulle vi selvfølgelig op og vandre på de her skide vulkaner her. Og jeg havde jo, det er begge to vandre.
Og jeg kan altid låne 2-3 bobs af dig. Du har jo Den sang, den er fra 1955. Det er Halfdan Rasmussen, der har lavet den, om at være et ordentligt menneske. Så den kunne jeg bare så godt tænke mig, at vi sang sammen. Jeg vil så fast med pizza. Der står øller på mit bord, under himlen hænger lærken som et fjernbevinget frø. For en lærke tænker hverken på at kæmpe eller dø. Lad verden slå for panden og bekæmpe strid med spot. Jeg vil enes med hinanden om mig selv og have det godt. Rødder kan hun trække op af jordens automat, hvor de står i rad og række mellem bønner og salat. Og hvis jeg er træt og knaben, og det sker jo af og til, jeg får muld og karvehave med den sikkert gerne vil. Og undskyld. Nu skal du se her. Jeg har stoppet nogle af oplevelserne på dåse. Og dem får du nu. Og dem kan du åbne efter behov, lige når du trænger til at drømme dig til gode oplevelser, sommer og nærvær. Nej, hvor vil jeg glæde mig til at åbne. Hurra! Og så det lange. Hurra! Skål. Og Buster kigger på stjernerne og drømmer så langt ud i det blå. Han strækker sin søvn i et dogme krop og gnider sig på tryg. Prøv at se det her, det skal du lige se. Og så siger jeg værsgo til kage. Ja. Prøv lige. Sådan. Ja, det kan det godt forstå. Sjovt, ja. Okay. Og tag mig op i den tynde luft, der hvor man kan svæve. Tag mig med til Joanna, tag mig med, tag mig med, tag mig med. Er det overgang eller bare solen? Det er overgang. Ting, der giver livet værdi. Ja, det var vigtigt. Det var faktisk